Områder, det er fast food og McDonald's og Burger King og Coca-Cola og sodavand. Men at disse sukker- og fedtkilder ikke kan være de eneste skyldige, opdagede Sørensen ved at analysere vægttal helt tilbage fra længe før 2. verdenskrig. Og tallene viser noget mystisk. Det vi har fået ud af er til vores store forbløffelse, at den første voldsomme bølge i fedmeepidemien startede allerede blandt dem, der var født i 1942. Der var der overhovedet ikke noget, der hed Coca-Cola. Det fandtes ikke her i landet. Den første fedmebølge varede fra 1942 frem til ca. 1951. Så holdt fedmebølgen pause i 20 år frem til ca. 1971. Og så begyndte den voldsomt igen, endnu stejlere for dem, der var født i 1971-72 og steg meget kraftigt derefter. Så holdt den igen pause, for så muligvis at stige igen her for nylig. Så ser der ud som om, at vi måske nu er ved at få en tredje bølge. Så 3 pauser og 2 voldsomme bølger. Den almindelige myte af fedmeepidemien skyldes, at folk rører sig for lidt, og at fede har for lidt selvdisciplin og spiser for meget, ja, det kan Sørensen ikke finde beviser for. Hvis man undersøger, hvor meget folk spiser, og så ser på, hvem bliver fede senere, eller hvor meget de bevæger sig, og hvem bliver fede senere, ja, så er der ingen klar sammenhæng. Så Sørensen leder et andet sted. Under 2. verdenskrig udsultede den tyske besættelsesmagt en meget stor del af den hollandske befolkning. Og da man senere fulgte de udsultede gravides børn, så man noget mærkeligt. Hvis disse børn, der var fostre under denne forfærdelige begrænsning af kalorieindtaget, hvis de var udsat for den midt i graviditeten, så førte det cirka til en fordobling af deres risiko for at være overvægtige eller fede 20 år senere. Thorkild Sørensens teori er derfor, at denne mystiske tendens til fedme i kombination med ens gener kan være grundlagt i fostertilstanden, hvis mødrene er udsat for en eller anden påvirkning. Det vender vi tilbage til senere. Vi er nået til den sidste mistænkte. Arbejdsløs. Træd frem. Det viser sig nemlig, at fedmen rammer nogle samfundsgrupper særlig hårdt. Det, der er så slående ved det her, det er, at man har en meget, meget kraftig sammenhæng mellem sociale faktorer og svær overvægt. Hvis man for eksempel er mellem 25 og 34 år gammel og højt uddannet, ja, så er det kun 6%, der er fede. Hvis man derimod er kortuddannet kvinde i samme alder, ja, så er det over hver tredje, der nu er svært overvægtig. Hvordan kan det være? Vi ses om et par dage, du gamle. Det er i orden, du. Opført pænt. Ja, lige måde. Måske gemmer svaret sig i Oxford i England. Stanley Uljacek og Avner Offer er begge professorer i Oxford. De gnavede sig igennem en kæmpe mængde tal fra 11 lande for at se, om de kunne finde et mønster i de fedmeepidemier, der har ramt flere lande. Til deres forbløffelse fandt de især én faktor, der er forbundet med fedme. I have never seen such a set of well-behaved numbers. The numbers came out loud and clear. The strongest influence was economic insecurity. We feel quite strongly that significant political things that happened in the 1980s could be associated with the rapid increase in obesity, particularly in the United States and in Britain. This was Thatcherism, and this was Reaganism. Tallene viste ifølge forskerne, at jo mere liberalistisk samfundet bliver, jo mere økonomisk usikkerhed føler de svageste, og jo federe bliver folk. In market liberal type of countries, the level of obesity is quite significantly higher than it is in strongly market-oriented societies. Our hypothesis is that the competitive qualities of these societies induce stress in the weaker parts of the populations, and that obesity is a response to that stress. Adskillige dyreforsøg viser nemlig ifølge forskerne, at stress kan føre til fedme. The assumption then is that the response to stress is to try to activate the pleasure centers in the brain to overcome that stress. You can respond to stress in many ways. Fat and sugar taste good. Fat and sugar taste good because they go through the same reward system that these other things do. And so we can reward ourselves with these things, but we can very easily overeat on them. Ifølge Finn Breinholt passer denne teori med stressmålinger i Danmark.
Det vi kan se, det er, at jo længere vi bevæger os ned i den sociale rangorden, jo højere er stressniveauet. Og den mest stressede gruppe, det er faktisk folk uden for arbejdsmarkedet. Altså det går lidt imod vores normale forestillinger, men man kan faktisk være arbejdsløs eller på bistand og have et meget højt stressniveau. Samtidig kan vi se, at det er en gruppe, hvor der er flere svært overvægtige, og der kunne godt være en sammenhæng imellem stressniveau og svær overvægt. Så er morfar hjemme igen. Ja, det er godt nok. Det lignede Harry Potter, det derovre. Der er ingen derovre. Fuldstændig Harry Potter. Jeg følte mig som Dumbledore, lige før han blev slået ihjel. Jamen, jeg kender ikke Dumbledore. Jeg har aldrig set Harry Potter. I de 3 måneder, hvor Kurt tog på, ja, der var han arbejdsløs. Økonomisk usikkerhed. Ja. Hvordan påvirker det dig? Der bliver jeg stresset. Restløs og har det af helvede til. Altså, hvis jeg ikke ved, at der kommer noget fast. Får du så brug for at dulme den stress, der kommer med et eller andet? Ja, det synes jeg. Hvad kunne det være, for eksempel? Ja, så kan du æde noget snold, ikke? Eller kris, eller hvad helvede du ikke, og... Det hjælper ligesom lidt? Ja, lige. Det er ligesom at pisse i bukserne, ikke? Det varmer i 2 sekunder, ikke? Så... Jeg kan godt forstå, at de folk, der går ned med flade fuldstændig, hvis de får en lås i røven. Og så er vi måske tilbage ved Thorkild Sørensens fosterteori igen. Det viser sig nemlig, at fedmebølgerne lader til at følge arbejdsløshedstallene. Under besættelsen og årene efter havde vi høj arbejdsløshed og den første fedmebølge. Mellem 1952 og 1972 falder arbejdsløsheden, og i samme periode holder fedmebølgen pause. Men så i 1973 bliver vi ramt af en voldsom oliekrise, der kaster os ud i 20 års stigende arbejdsløshed. En periode, hvor fedmen igen stiger voldsomt. Fra 1993 til 2008 falder arbejdsløsheden igen, og i denne periode holder fedmebølgen pause. Og nu her i 2008 er vi igen ramt af en ny voldsom krise og arbejdsløshed. Sørensen understreger dog, at det indtil videre kun er interessante idéer. Man kan ikke sige, det er bevist, men tallene er meget inspirerende for at gå videre den vej. Ingen af disse teorier er endnu endegyldigt bevist. Alligevel mener mange af forskerne, at vi skal skride til handling nu. Hvis vi ikke tager den udfordring alvorligt med henblik på det store sukkerindtag, vi har i øjeblikket, så ender vi et sted, og det er sygelighed, dødelighed, individuel lidelse og et fattigere samfund. Men jeg mener, vi bliver nødt til at regulere anvendelsen af sukker, hvordan det bliver brugt, og omfanget af det. Vi kanske ska ha särskilda butiker där man säljer sockerinnehållande ämnen. Some kind of governmental instrument that will affect every company is probably better than asking companies to do it individually. Vi kender jo standarder fra en masse andre retninger med giftstoffer, der ikke må være så meget det ene eller tredje eller fjerde i. Så hvis man lavede standarder for, at leverpostej eller mælk eller sodavand må der kun være det og det, og ikke mere end det og det, så kunne du komme igennem. Men det kræver jo en revolution af vores ernæringsproduktion. Avner Offer mener, at vi skal beskytte de svage i samfundet langt bedre mod økonomisk usikkerhed. What our research indicates is that overweight is a societal problem. What it suggests is that in order to lose weight, we need a social revolution. Og så ringer jeg til Tuli for at spørge, om forbrugerne ikke kan misforstå emballagen og tro, at leverpostejen er 30% sundere. Der har du fuldstændig ret i, at når vi har været ude og spørge vores forbrugere, så har vi fået en større andel, som nok ikke entydigt kan fortælle os, hvad det er, det står for. Så de fatter det ikke rigtigt? Nej, det vil jeg ikke helt formulere. Jeg vil ikke bruge de ord om det. Der er en større andel, der er sværere ved klart at sige, hvad det betyder.